Hvad så sammen derude, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg rykker ned på gulvet igen. Jeg har fundet en gyldne kop. Det er sådan, det hører lidt sammen. Det er værd at skulle overveje at lave sådan en lille plantevideo, for jeg har sindssygt mange planter. Den her video, det bliver altså ikke noget vildt. I dag bliver bare sådan en hyggevideo, fordi jeg godt gad at lave noget lækker indhold til jer derude. Så det bliver altså sådan en dansk YouTube tag, som I måske kunne se i titlen. Og så tænker jeg nok, Jonas, var det ikke det, man lavede for 2 år siden? Var det ikke det, man lavede i 2016? Jo. Men havde en YouTube-kanal der? Nej. Så derfor prøver vi kræfter med det i dag, så lad os bare hoppe ud i det. Lige skud ud til Natasha Wendt, som har fundet på det her i tidernes morgen. Det er efterhånden mange dage siden efterhånden. Hun kan I også lige få et shout-out. Der er link ned i beskrivelsen til hendes kanal. Det synes jeg, når man finder på sådan en vild idé, at alle YouTubere har lavet, så skal man altså lige have noget credit. Men det betyder altså, at der er 15 spørgsmål. Og det kan være alt fra, hvilken YouTuber vil du være ude på Nødeø med, og så skal jeg også sige en YouTuber. Hvis du er ny på kanalen, så tryk lige på en stor, fed, røde knap, abonner og smid videoen et kæmpe stort like. Fordi så kan jeg mærke, så bliver det en god video. Så jeg tænker bare, lad os komme i gang med første spørgsmål, eller første YouTuber, vi skal finde frem til jer. Det første spørgsmål er, hvilken dansk YouTuber du ser, lige meget hvilken video han smider op, eller hun smider op. Jeg ser meget dansk YouTube, men jeg ved ikke hvorfor, men Alexander Sinio... Sinora? Det er altså super svært at sige. Alexander Sinora... Han hedder Alexander Sinora. Ham med alt tøjet. Men jeg ved ikke hvorfor Alexanders video, jeg synes altid er spændende, når han smider en ny video op. Jeg er altid inde og kigge den igennem. Så skud ud der. Så det var første, så lad os bare hoppe videre til anden. Så er jeg kommet til et dansk YouTuber, der fortjener mange flere subs. Og der sad jeg og tænkte på mig selv til at starte med. Ej, det gas. Hvis ud over mig selv, så synes jeg faktisk Brise, altså han har lavet video over 160 dage streg. 160 dage streg har han produceret de fleste af dem hammergode videoer med YouTuber og Superliga-spillere. Altså, den mand, han knokler røven ud af bukserne. Jeg vågner tit op kl. 4 om natten. Så kan jeg se Brian på og skrive, hvad laver du? Sidder han og redigerer en video til dagen efter, så I kan få en masse lækker indhold. Jeg synes, Brian fortjener mange flere subs. Han har 66.000. Det er mange. Men vi kan godt lige få ham op på 100. Så er vi kommet til nummer 3. Det er, hvilken dansk YouTuber jeg minder mest om. Og der var vi faktisk ude at skyde en video med Benjamin Managel. Jeg fik at vide af ham, at det er engelsk, så er det sådan noget Managel. Han går op i træning, jeg går op i træning. Jeg tror, han er vildt til at score damer. Jeg er vildt til at score damer. Altså, der er altid nogle connections-punkter. Og så er vi cirka lige høje, altså. Og så er vi begge to flotte fyre, så. Jeg vil altså sige Benjamin Managel, at jeg minder mest om. Så lad os hoppe videre til fjerde. Så den fjerde her, det bliver sådan lidt udbanen. Hvilken dansk YouTuber ligger den bedste makeup? Og vil gerne indrømme, jeg ser ikke så meget makeup-videoer. Men jeg vil gerne indrømme, at jeg har set nogle make-up-videoer, fordi jeg synes, jeg skulle lige ud og se, hvad der er på markedet. Ikke på den måde, men sådan, hvad... I tænker altid sådan derude. Det er sådan, er det hver eneste gang. Og jeg lavede collab med Jasmine Lind, og jeg har aldrig filmet en video sammen med en, hvor hendes make-up ikke sad lige i skabet. Så den må jo Jasmine Lind få, men ja, jeg ser ikke så meget make-up. Men Jasmines make-up, den sidder... Den sidder der bare hver gang. Så det næste spørgsmål er, dansk YouTuber, jeg gerne vil tilbringe en dag sammen med. Og der har jeg altså skrevet Derman. Fordi at Derman, hvis I ikke kender ham, han er også semi-ny på YouTube. Men Derman, han er bare voldgrineren. Jeg var ude og filme et collab, der er også en vlog med ham og Robben Rasmussen. Ligger nede i beskrivelsen, hvis I ikke har set en super fed vlog. Men han var simpelthen så sjov. Og jeg tror bare, hvis jeg skulle have en dag sammen med ham, vi skulle på McDonald's lave pranks, vi skulle rende rundt på strøget, vi skulle kysse med piger, vi skulle hele muligheden. Jeg tror bare, vi havde fået en super nice dag, hvis jeg havde haft en hel dag sammen med Derman. Jeg tror, han har været så griner. Så det bliver altså Derman. Så videre til næste her. Så er den næste, jeg kommer til en dansk YouTuber, der har en perfekt redigering. Og der synes jeg, at Futte, han laver så mange gode videoer i god kvalitet. Og det spiller max hver gang. Jeg har aldrig set en Futte-video, hvor jeg tænker, der er blevet sparet på redigeringen. Selvom at det bare er vlogs, så gør han sådan noget ud af det. Når jeg laver vlogs, jeg klipper det ikke bare sammen. Jeg finder også noget musik og gør det lidt lækkert. Men han color grader, altså han laver i farver. Der er slow, der er droneskud. Så Futhals, han kører altså den her sikker hjem, synes jeg. Næste er dansk YouTuber med bedste kvalitet. Og der har jeg givet den til selveste Mester Brohave. Jeg synes altid Rasmus, han har, hvad skal man sige, lige meget hvilken video, der han lægger op, om det er en Ask Me, om det er en rejsevlog, jeg synes altid, der er kvalitet i det, han lægger op. Rasmus, han smider ikke bare, ligesom jeg laver den her video. Jeg ved ikke, om det er kvalitet. Det er i hvert fald ikke originalt. Det er ikke originalt. Alle har lavet det her. Men jeg synes, Rasmus, han har bare altid god kvalitet. Både med redigeringen, på content, han laver bare smooth videoer. Så er den for at bruge her. Den danske YouTuber, jeg snakker allermest med, og det kan ikke komme som nogen kæmpe stor overraskelse. Jeg snakker faktisk med en del dansk YouTuber efterhånden, fordi jeg har lært så mange at kende. Og det er også det, jeg godt kan lide, at man bliver sådan en helt lille YouTube-family. Men jeg bruger
sindssygt meget tid sammen med Brian. Vi bruger nogle gange 10-12 timer hver eneste dag, hvor vi sidder og snakker, hvad det næste skridt er, hvad skal jeg producere, hvad skal han producere. Jeg filmer for ham, han hjælper mig. Jeg tror ikke rigtigt, der er nogen af de andre YouTubere, der kan slå det, så det bliver altså Brise. Så den næste dansk YouTuber griner tit over, og jeg ved ikke, om jeg griner over ham. Jeg synes bare altid, når jeg ser Jackstars video, om det er hans vlogs, om det er det ene eller det andet, jeg har det altid voldgriner, når jeg sidder og ser den. Så den kører Jackstars hjem. Så næste er dansk YouTuber, gerne vil bytte liv med i en uge, så har jeg altså valgt Madsen Gaming. Han er vild til FIFA, og jeg stinker til FIFA, så for en gang skyld kunne jeg vinde over mine venner i FIFA. Alle pigerne, der lavede, hvem er den lækreste YouTuber i deres videoer, de siger altid Madsen Gaming. Jeg er blevet den lækreste YouTuber for en uge, altså. Der er så mange bonusser ved at være Madsen Gaming for en uge, så Mads, vi bytter lige liv i en uge, ikke? Så næste er dansk YouTuber med under 5.000 abonnenter, som jeg synes gør det rigtig godt. Og den var faktisk nem for mig. Jeg synes, det er Niklas Askling. Niklas Askling, som laver alt muligt. Han har droneskud, han laver vlogs, laver sådan noget tirsdagstippet, hvor han giver noget information. Men han laver sgu noget video, der er ikke bare underholdning. Men jeg synes, han gør det rigtig godt, og han kæmper for at opbygge sin kanal. Så jeg synes, Niklas Askling skal have en kæmpe stort like. Så er der altså kun to tilbage her. Næste er, at dansk YouTuber helst vil ende med på en øde ø. Og det var faktisk ikke særlig svært for mig. Jeg har skrevet tyrkerdrengen. For det første, han er super nice. Han er grineren. Han er en okse. Altså, han er hakket. Han er stor, han er fitness, så jeg tror bare, han kan bygge hus til mig. Jeg tror bare sådan der. Jeg tror bare, han er god til at finde frugter og sådan overleve. Jeg tror sådan tyrker på noget ø, og sådan. Han er så sjov. Jeg har da altid grinet sammen med tyrker. Så jeg tror bare, ødeø, der er valgt tyrkerdrengen. Og så den sidste her, det er en dansk YouTuber, der fortjener mere ros. Og den synes jeg er lidt svær, fordi jeg synes alle dem, jeg har nævnt dernede af i dag, det er nogen, der fortjener ros. Så jeg synes, det er alle sammen. Jeg synes faktisk alle, der laver dansk YouTube, som virkelig går op i det og får produceret nogle videoer, får redigeret det, får underholdt jer derude, fortjener ros. I fortjener ros. Vi alle sammen fortjener ros. Lige meget om du går med aviser, så synes jeg nogle gange, du lige skal have et klap på skulderen. Så jeg synes, den her kategori, det er mere en, der er skabt til os alle sammen. Sådan. Det er fælleskrammeren. Så kom vi altså i mål videoen. Der var altså ikke nogen planter, der sprang i luften. Eller jeg tabte altså ikke guldkoppen. Men jeg håber alligevel, I nåede sådan en lille hyggelig video her. Og så gå altså lige ned og tjekke alle de andre YouTubere ud, jeg nævnte i videoen. Der ligger link til hele muligheden nede i beskrivelsen. Smid gerne en sød kommentar. Og husk ind at smide videoen kæmpe stor like. Du har ikke liket den endnu, men det har du nu, fordi jeg smider gerne videoen en kæmpe stor like. Husk at hoppe ned og trykke på en stor, fed, rød knap. Abonner. Smash den der knap. Husk at ind og tilføje, at alle mine sociale medier kommer til at stå lige her. Der er noget Instagram og noget Snapchat. Ellers så ligger de som sagt nede i beskrivelsen. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I er så med derude. Og ellers så ses vi altså bare i min næste video.